set for the scoring. Mit navn er Prop, og sagen er den, at jeg har arvet et hus. Der er ingen, der tør bo der, fordi inde i skoven bor der en heks. Der findes der ikke hekse. Jeg er så ond. Det er nok bedst, at de flytter med det samme. Heksen vil ikke have naboer. Det er sikkert bare en rar, ensom gammel dame, som måske ligefrem savner naboer. Hvis I har brug for hjælp, så bare kald på os. Heksen vil gøre Prop til en statue. Det er nu, jeg skulle kalde på, hvis jeg fik brug for hjælp. Det var noget med tytte. Bøvse, tyttebøvser. Vi er de små tyttebøvser. Vandhytte, bytte, flytte, bøvser. Nå, nyder du turen, Prop? Der er noget godt i alle væsener, selv i hekse. Man skal bare aldrig give op. Måske har du ret.